Godmorgen. Jeg sidder lige og spiser noget morgenmad. Vaniljeskyr med sådan noget mysli på og kokos og æbler og drikker kaffe. Ja. Og hygger mig. Det er søndag. Jeg skal være med i The Unicorn Show senere i dag, efter jeg har været til træning. Og det bliver sindssygt hårdt, fordi jeg har fået en personlig træner, som simpelthen bare pisker mig igennem alle mulige styrkeøvelser. Jeg er mega stærk. Men jeg har fået en masse mails i løbet af ugen på ting, som I gerne vil se. Så i dag, der skal vi se på, hvordan jeg bor. Og jeg vil vise jer, hvordan jeg binder mit hårbånd. Jeg går tit med hårbånd. Og jo, jeg skal også fortælle jer noget ret vildt. En stor ting, der er sket i mit liv, som jeg faktisk har ventet på i 16 år. Jeg vil starte med at vise min lejlighed. Ja, du er også med. Jamen kun kort muligt. Du bor jo her. Okay, det er mit værelse, det her. Her er min seng. Min dejlige, dejlige bløde seng. Jeg er inde i mit skab. Jeg har faktisk ikke så meget tøj. Fordi jeg gider kun at have det tøj, som jeg sådan set bruger. Det er der er lidt længere med støvsuger. Og heroppe, der er der bare sådan noget. Mapper og... ja, noget regntøj og noget tøj, jeg ikke bruger så meget. Herover har jeg lavet noget ret smart, synes jeg selv. Hvor at jeg har mit makeup herinde i. Jeg har... egentlig... ja, den her den er rigtig god. Det er sådan en, jeg bruger til kinderne for at gøre dem røde. Og den her foundation fra Dior er også skide god. Det her bruger jeg til spidserne af mit hår. Argan Oil. Den her er sindssygt god. Det er sådan en highlighter, som man også kan bruge på kroppen, som jeg også sælger på min shop. Noget til at tegne øjenbrynene op med. Den her farve er faktisk en lille smule for mørk. Men den, de har fra Armani, er jeg løbet tør for. Og den her mascara fra L'Oreal, den er psyko god. Ind med den igen. Nej, og så skal I lige se min yndlingsparfume. Yes. Og her er der et strutskørt. Jeg har faktisk stadig prismærke i, fordi jeg fik det byttet, efter jeg har haft det på. Fra Johan Grundahl. Så har jeg sådan en flot skin her på min stol, så man sidder dejligt. Og en lampe, der ikke er blevet hængt op, og en yogamål, der aldrig bliver brugt. Ja, og mit spejl og mig selb i min morgenkåb. Ja, altså, jeg gider sgu ikke at gå i tøj, når jeg kommer hjem, så tager jeg altså mit tøj af. Sådan lidt. Nå, så er der herude min gang et maleri eller en collage, som min veninde har lavet. Overtøj. Og en masse hatte og nogle strutskørter og sådan lidt forskelligt. Her har vi mine sko. Der er lidt for mange. Der er egentlig ikke rigtig plads til dem. Og der er også nogle af dem, der er min mors. Så jeg synes, det er svært at finde plads til alle sine sko. Og der er også et par herover. Og noget mere overtøj. Og så kommer vi ind i stuen. Og her er det så specielt, at jeg jo bor sammen med min mamma. Som sidder lige der. Min mor, hun sover her. Det er skønt vejr, hva'? Og så nogle flotte stjerner, min mor lige har fået lavet. Men de bliver ikke solgt endnu, men det kommer de snart til. Det her er bare sådan en prototype. Så er der ude på min gård her. Og på min meget specielle alting. Som den er så smalt, at man kan ikke sidde derude rigtigt. Så man bliver nødt til at sidde på nogle høje stole med benene ud over kanten. Men det er bedre end ingenting. Ja, det er Mullens ting, der er her. Ja, alt hvad Mullen har. Ja. Og en flot figur deroppe. Og en lampe, der altid bliver tændt, selvom jeg synes, at det er unødvendigt. Et meget tyk skelet. Det må. Grinende Buddha. Og hende. Frihed. Og Tusha, min mor, er reklametegner. Så, eller har været. Hvad skal man kalde dem? Jamen, ADR. ADR. Det er der ingen, der ved, hvad. Det kan vi altid fyre af. Så går vi herud i en underlig lille gang. Som man ikke kan bruge til noget. Andet end man lige kan lægge et eller andet heroppe. Jamen jeg forstår ikke, hvorfor der skal bruges plads på den. Men altså, ja. Så kommer man herud. Der har vi køkkenet. Jeg har en lille vasketøjskurv herude. Noget urtehave, tamtam. En mikrobølge. Opvaskedulut. Kogende vand. Ja, nogle skæspæk var der klokken 9:30. Herude har vi mit badeværelse. Og her har vi nogle af mine produkter. Body lotion, en creme jeg købte i LA, en anden creme jeg købte i LA, min yndlingsselbruner, den der olie. Læbepomade, maske, ansigtscreme, selbruner, parfume, hårolie, hårkur. Fedt og håret ret meget begge to, jeg bruger dem ikke så tit. Nylaksvandet, helt vildt god. Og der var min børste. Det var godt, jeg troede, jeg havde glemt den i sommerhus. Yes, så har vi min yndlingshudplejeserie her, som jeg bruger hver morgen.
MBR, som man også kan købe på min shop. Pisse hammerne godt. Den her olie dufter helt vildt godt, når man køber den. Men jeg løber tør, og så har jeg bare hældt E-vitamin olie i, fordi det er rigtig godt mod strækmærker og sådan noget. Parfume, en olie, noget af min mors. Den der bruger jeg. Det er noget til håret, der beskytter det mod varme. Og håndcreme og håndtape. Ja, hernede har jeg også nogle ting, som jeg bruger. Den der har jeg brugt til at farve håret sådan lidt lilla, så det ikke bliver gulligt. Jeg har fundet den her, der faktisk er bedre. Den er virkelig effektiv til at farve håret i en kold lys farve. På øjeblikket bruger jeg de her produkter til mit hår. Love. Dufter sindssygt godt og ret flotte, synes jeg. Ja. Det var faktisk min lejlighed. Sådan i korte træk. Yes, så er jeg set min lejlighed. Og nu vil jeg lige vise, hvordan jeg binder mit tørklæde. Fordi jeg går tit med tørklæde. Og det er ret nemt. Man tager bare det tørklæde på den her længde cirka. Så langt her. Det er dobbelt nu, ikke? Og så tager man det bare hen over hovedet på midten. Dut. Ned om bagved. Og krydser henover, så det strammer tæt. Og så binder jeg en knude her foran, sådan lidt ude på siden. Lidt i siden her. Og så en til. Bum. Sætter man bare de der flapser ind under stoffet herude. Sådan. Ja. Det er sådan, jeg binder det. Og nu vil jeg fortælle jer noget sindssygt. Da jeg blev født, så havde min mor en kæreste. Og jeg så ham, kæresten, som jo så var min far, i løbet af min opvækst. Altså, jeg var tæt på ham, men jeg boede ikke sammen med ham. Da jeg så bliver 10 år, fortæller han mig, at han ikke er min biologiske far. Fordi min mor og ham havde fået taget nogle blodprøver, og det viser sig simpelthen, at han ikke er min biologiske far. Og jeg bliver selvfølgelig sindssygt ked af det, men han siger, at han altid vil være min far i hjertet, og så er jeg bare sådan, det er okay. Så er jeg jo bare heldig, så er der en til, som potentielt kan elske mig. Og så møder jeg så min biologiske far. Møder ham nogle gange, og det var fint nok og meget sjovt at se en, der sådan ligner mig lidt og så videre. Men han havde fået en ny familie, og de var ikke sådan rigtig, eller hans kæreste i hvert fald, var ikke så interesseret i, at jeg skulle være en del af deres liv. Så jeg har faktisk ikke set min far, siden jeg var 10 år, og nu er jeg altså 26. Her for nylig, der møder jeg så min bror, og han har været med til at hjælpe med at ligesom få etableret noget kontakt igen. Og min far i mellemtiden blev, eller her for nylig faktisk, gået fra sin kæreste, eller de er gået fra hinanden. Og han har haft lyst til at se mig. Så det gjorde vi. Og det var ret overvildt, fordi jeg jo ikke har set ham i så mange år, og også har været sur på ham over, at han har valgt mig fra. Men det, som jeg bare vil sige med det, og grund til, at jeg deler det her, det er, at jeg har været vred og haft mange negative tanker, men det kommer jeg sgu bare ikke nogen vegne med. Livet for kort til at gå og have nogen for ikke at være den, man troede, de var. Enten så er man sur over noget, der er sket, eller så er man nervøs for noget, der måske kommer til at ske. Men hvis man bare tænker på lige nu, er faktisk det eneste øjeblik, hvor jeg kan bestemme noget. Så vil jeg helst bestemme at være glad og tilgivende. Og det er sådan set det, jeg gør nu. Og det er bare sådan en befrielse og så skønt. Så det er bare et godt råd, jeg giver videre her. Men nu skal jeg ind i Unicorn Show og lave et eller andet crazy, og jeg ved slet ikke, hvad det skal være. Så følg lige med på den kanal. Den står, linket er hernede under. Så ses vi igen næste uge. Ha' en skøn uge, og husk at tilgive og binde hårbånd og have det dejligt.